På de to holds målfarlighed, så er der ikke noget at prale af. Ikast har kun scoret 3 mål i de første 7 kampe, og Vejle er ikke meget bedre med 4 mål. Og så er Ikast og Vejle to af de hold, hvor der er givet flest advarsler. Ikast har fået 13 og Vejle 12, kun AGF med 15 har set flere gule kort. Så rent statistisk kunne dommer Kim Milton Nielsen se frem til at uddele 4 advarsler i de næste 90 minutter, og kampen ville ende enten 0-0 eller i bedste fald med et enkelt mål til et af holdene. Altså ikke særlig opløftende udsigter for de statistisk rigtige 2086 tilskuere. Men så holdt statistikken heller ikke længere. Vejles Brian Sten Nielsen til Lars Rud, og han fælles af Johnny Hansen, og dommer Kim Milton Nielsen, ja, han nøjes med en henstilling. Og der faldt kun en enkelt advarsel i kampen, og det var til Ikast Kim Hansen. Og så målene. Efter et kvarter Ikast første chance. Det er Michael Petersen, der her får bolden. Med en udmærket redning af Vejles Peter Kær. Michael Petersen appellerer for straffespark, men ingenting. Og så var det Vejles tur. Bolden til Johnny Mølby går selv. Flot langskud, men fortsat 0-0. Og det var også resultatet efter første halvleg. Så vi springer til anden halvleg, der er spillet et par minutter. Gode Vejle-driblinger i højre side. Og så bolden ind til unge Thomas Torninger. 1-0 til Vejle. Helt fortjent efter flot Vejlespil i de første minutter af anden halvleg. Ikast prøvede at svare igen. Kent Hansen, bolden ender hos Jesper Thysen, men igen flot redning af Peter Kær. Ikast havde også et skud på træværket, men det var Vejle, der ødelagde målstatistikken. Følg unge, talentfulde Thomas Torninger. Det er Ikast Bjarne Madsen, der er for langsom. Og ind bag Mogens Krogh, 2-0 til Vejle. Thomas Torninger over næsten en hel banelængde. En flot jubilæumsgave til 100-årige Vejle. Skænket af Thomas Torninger, 2-0 til Vejle.